Det er Jørgen fra Horsens Amatørteater. Ja, dag. Vi er godt i gang med prøverne til årets udgave af Horsens Revy. Og når publikum de kommer ind på teateret, ja, så får de sådan en fint trykt program. Der er også nogle annoncører, sådan nogle sponsorer, der gør det muligt at få trykt programmet. Og sådan en, det kunne måske være dig. Ja. Nej, tænker du, det er alt for dyrt med sådan en annonce, det ved jeg. Men det passer ikke her. Det er så billigt, du tror, det er løv. En helsides annonce, den fylder næsten af 4 papir. Den koster 1000 kroner, alt inklusiv. Og en halvsides, ja, det er halv pris. 500 kroner. En kvartside, jeg gætter det selv. 250 kroner. Vi laver annoncen for dig, hvis du ikke allerede har en liggende i skuffen. Og det er helt uden beregning. Så hvis du ønsker at støtte kulturen i Horsens, så giv mig lige et kald på det nummer, der står her for neden, eller skriv til os, så finder vi ud af noget i en rivende fart. Det giver en god mavefornemmelse, ikke sandt?